Jeg vil vise, hvordan man strikker en I-kort-kant, eller man kan også kalde det en hestetømmekant. Først så samler man de masker op i langs kanten, man nu har lyst til, eller der står i ens opskrift. Og det har jeg også her gjort på en rundpind. I forlængelse af de her masker, slår jeg så 3 masker op. Så nu sidder de sådan efter de opsamlede masker. Jeg vender om til vrangen, og så strikker jeg med en strømpepind. Fordi jeg skal ikke strikke ret mange masker, og så synes jeg, det er nemt at styre med en strømpepind. Den første maske strikker jeg ret. Og så strikker jeg en vrang. Og så strikker jeg 2 vrang sammen. Jeg strammer lidt til, vender. Og nu skal jeg egentlig strikke min kant fra ret siden af resten af vejen. Jeg tager den første mask løs af med tråden bag ved arbejdet. Og strikker 2 ret. Nu sætter jeg så de 4 masker tilbage på venstre pind. Jeg tager min tråd, og så strikker de første 2 ret sammen. Og den sidste er jo den, der er samlet op på selve arbejdet. 2 ret sammen og 2 ret. Jeg sætter igen 4 tilbage på venstre pind. Strikker 2 ret sammen og 2 ret. Men pas på ikke at lave det for løst. Sætter igen 4 tilbage. 2 ret sammen og 2 ret. Og så vil I kunne se nu, at efterhånden begynder min kant at køre opad, og jeg tager en mask ind, kan man sige, hver gang fra de opsamlede masker. Og samtidig lukker kanten ligesom til på bagsiden, så den ligger som en hestetømme. Nu er jeg så færdig med min kant, og I kan se, at den ligger rigtig fint langs det strikket, og at selve kanten ligesom bøjer ind og går ind og lægger sig op af sømmen, så den ligesom runder.